Fuck, my man. Hvad fanden laver du? Du er pisseirriterende. Hey. Nu er der ikke end, mand. Altså, jeg har jo sagt det. Hvad fanden er det for noget, du kommer for sent hver dag? Hvad fanden er du gang i, mand? Det er totalt, det er det samme med dig hver gang. Hvad laver du? Du kommer for sent hver dag, mand. Er det busserne, eller er det mig, der er noget galt med? Hey, er det muligt at gå hen til mig? Ja. Tak. Hvad fanden laver du med min lighter? Hey, undskyld, jeg overgår ikke gældet sådan lidt. Okay. Tak fordi du fandt min lighter. Jeg kan se, du har haft en skide dårlig dag. Lad os gå ud med den. Mange tak. Det skal nok blive en god dag.